En ny dimension inden for aerodynamik. Den nye Actros gør luftmodstand meningsløs. Ved konstruktionen af den nye Actros blev hver enkelt del af førerhuset grundigt testet for deres aerodynamiske egenskaber. Og om nødvendigt radikalt forbedret for at reducere luftmodstanden yderligere, så man derigennem kunne sænke brændstofforbruget. Råkarosseriformen blev nøje testet i vindtunnel og i 3D-simulator. Således blev luftstrømningen rundt om førerhuset afgørende forbedret. Dertil hører naturligvis også den variabelt indstillelige tagspoiler, som gør det muligt at tilpasse taget på førerhuset perfekt til den pågældende sættevogn. Et særligt godt eksempel på det aerodynamiske optimeringsarbejde, Streamspace-førerhuset. Tagspoileren og kantklapperne, som også kan fås til lastbiler med en totalhøjde på op til 4,5 meter, giver sammen med den yderligere optimerede tagform en yderligere brændstofsbesparelse. Yderligere aerodynamiske forbedringer er opnået ved hjælp af en mere skrå forrude og konstruktionstekniske forbedringer på stødfanger og frontspoiler. Ved hjælp af en aerodynamisk A-stolpeafdækning og optimerede sidespoilere, som desuden reducerer snavs på siderne og førerhuset. Og ved hjælp af den aerodynamiske undervognsbeklædning på siden, som effektivt leder fartvinden ned under køretøjet. På denne konto tæller også de nye dørforlængelser, de luftmodstandsforbedrede stænkklapper på hjulkasserne og den aerodynamiske sidebeklædning mellem første og anden aksel. Desuden regulerer kølerjalousien elektronisk motorens behov for køling. Den bidrager ligeledes i lukket tilstand til den aerodynamiske optimering.